Velkommen til Nordjysk Lokalfodbold her på TV Fritid. Det I skal se nu er et times samdrag af en kamp, der blev spillet den 14. august 1330. Og det er altså mellem hjemmeholdet Nørresundby FB og ASA Aarhus. Vi har ikke andet at sige rigtig god kamp herfra. Vi har haft lidt tekniske problemer her på grund af lidt regnvejr og noget, men nu kører det, og det er altså ASA Aarhus mod Nørresundby FB, og Nørresundby de startede ud med en sejr med 3-1 over Fuglebakken i deres første kamp, og kommer dermed med tro med noget selvtillid til den her kamp. Come on.
Det er ikke så lang tid siden, vi var over her fra TV Fritid og filme en kamp sidst. Det var i de uofficielle Aalborg-mesterskaber. Eller også kaldet Nordjysk Bank Cup, hvor Sundby FB her, de mødte OB i finalen. Og desværre for NFB, så tabte de 0-1. Men det var en rigtig vellykket, må man bare sige, et rigtig vellykket arrangement, og virkelig godt for klubben herovre, at man kunne holde sig fint i et arrangement. Ser vi Kasper Hormann Vingå er tæt på at komme til en chance, han har mødt med nummer 7. Han var en af de helt store oplevelser i finalen for NFB i den her nordjyske bankkup. Lad os se her. Kommer Rolf Toft. 1-0 til NFB. Rigtig god start, må man sige her. NFB. Det kunne faktisk ikke blive bedre. Jamen altså, som sagt, så kommer de jo også med en 3-1-sejr her i den første kamp. Og jeg formoder, at de kommer med selvtid. Det så vi her. Altså, virkelig fint. Rolf Toft, han kommer op og får hættet den her. Det ser ud til, at de fortsætter. De ligger et stort fysisk pres lige her fra starten af. Og ligger et godt højt pres. Vinder nærkampen. Modstanderen ASA Aarhus er ikke en modstander, som jeg personligt kender så godt. Der er simpelthen så mange Aarhus-hold i Danmark-serien. Det er nærmest, at hver anden gang, man er ude at dække et eller andet nordjysk hold, så er det, eller mere end hver anden gang, så er det faktisk et hold for Aarhus. Så sent som i går, så var jeg ude og dække en kamp, hvor vi mødte Fuglebakken KFUM, som også er et Aarhus-hold. Men ud af det, så har vi også set Kjellup og VRI Lysing sidste år også, som også var Aarhus hold i Danmark serien. Og da for det ikke skal være løgn, så er der flere. Så der bliver spillet meget Danmark serien fodbold i Aarhus. Og man siger, i Aalborg er vi jo heldige i år. At vi har tre hold i Danmark, så det er OB og Nørresundby, som vi ser nu. Og så selvfølgelig Vejgaard. Her er Rolf Toft igen med nummer 10. Kom op!
rigtig fornuftig start her, når Sønby. Virkelig god start, kan man sige. 1-0. Og altså, man ligger et godt fysisk pres og erobrer bolde og sidder på spillet. Altså, det er, som det skal være. Jeg kan godt lide her i Nordjylland. Flot arbejde her, nummer 23, Simon Pedersen. Jeg skal se en ind over. Og der kommer Rød Toft. Ej, tæt på. Stor chance her. Til NFB. Han ville simpelthen bare knalde til den første gang, han er tæt på. Godt erobret her af Jonas Flint ind på midten til Rød Toft. Lad os se, hvad der sker. Nummer 17, Kjærs Hudegård, afleverer til Victor Raphael derovre, nummer 20. Stille og roligt, ro på, udmærket. Ja, flot spil her. Victor Raphael. Der er folk i feltet. Ja. Det bliver indkast. Absolut god start her for NFB. Godt 10 minutter spillet og klar dominans. Simon Pedersen, han får bolden her igen og kan bygge op. Den lagt op til nummer 23, Simon Pedersen, som lægger den ind over. Ah, det er tæt på. Og når Sønby får et hjørnespark her. Og det er jo et af de gode, en af dyderne her for NFB, må vi bare sige. De er rigtig gode på dødbolde. Vi så i foråret flere gange, at det var et af de steder, hvor virkelig de kunne true modstanderen.
se Rolf Toff sparker han ind over her. Oj, oj, hvor heldig de er tæt på at komme op der. Lad os så se, han er frit over. Jeg synes, han ikke lige får spillet den i dybden der. Han ligger simpelthen hele tiden og lurer der. Og Tofts, han er utrolig god til at finde de der mellemrum, hvor der er plads. Oh, flot angrebsspil her. Jeg ser Aarhus, der lige får tørre en mand op i feltet. Lad os så se kontraen her. Så fører den frem. Kommer igen. Det er Victor Rafael, der lægger den ind over der. Hvad så? Nej! Det er nummer 17, Per Sudegård, der brænder en stor chance der. Han skal jo sådan set nærmest bare sætte den ind. Altså, målmanden er væk, og han skal bare ramme bolden, så er det mål. Stor chance. Og der bliver appelleret for straffe der. Dagens dommer, Mathias Levin Pedersen, han bliver nødt til lige at sende streg i sandet her. Nu tolererer vi ikke de der alt for hårde taklinger der. Det er jo tit sådan, når man er over at se specielt Vejgaard og NFB her, der bliver spillet, der bliver gået til stål. Altså, vi ser ofte mange gule kort, og der er også nogle røde kort. Sådan sammenlignet. Nu er vi også begyndt at sende AB's anden hold i Danmarksserien. Det er nogle lidt mere... Det er nogle gentleman-drenge, vil jeg kalde dem, i forhold til de to modstandere, som ligger i den nordjyske Danmarksserie-pulje. Altså, de spiller pænt og poleret, ordentligt. Altså, fodbold er jo en kontaktsport, man må gerne gå til grænsen. Hold er jo til gengæld også et noget yngre hold. Altså, det kan jo også have noget med det at gøre, ikke? Det er hårdt gået til derovre. Ja, nummer 2 fra S. Aarhus, Frederik Christensen, sætter en hård takling ind derovre. Og han ser ud til at være lidt hårdt ramt. Malte Seup Hannesbo derovre. Jeg håber, han kommer på benene igen. Det gør han. Der er Jørgen igen nu. Det ved vi jo traditionelt set, at det er et... som sagt, det er et sted, hvor jeg synes, vi altid er farlige. Altså, de har nogle stærke fysiske spillere. Høje spillere. Lad os se her, den kommer ind. Godt 30 minutter spillet. Stadig 1-0 til NFB, og bestemt en god kamp indtil videre. NFB har tydeligvis domineret og har haft chancer til både 2 og 3-0. Men det handler om at få den i kassen. Altså, 1-0 er en farlig føring.
hvis ikke man får lagt den der ekstra scoring på, så kan det jo være træls, kan man sige. Altså, skal der ikke meget til en dødbold eller en kontra eller et eller andet, så... Frispark der. Klart og tydeligt. Man fornemmer lidt frustrationer lige nu ved AS og Aarhus. De får ikke så meget ud af deres boldomgang. Der. Se Victor Rafael derovre. Og hvad så nu? Flot spil der, NFA. Altså, lad os så se, om de kan få lukreret på det. Så tager det med ro. Nu ser vi Rolf Toft hernede og bygge op. Nærmest som venstre bak. Det er jo fordi P.S. Udegaard, han er gået med frem, ikke? Så ser vi faktisk den offensive midtbane, center forward, han rører ned og spiller venstre bak. Det er jo det, han kan, Rolf Toft. Han har en helt unik evne til at placere sig på banen. Han ser bare de her rum, også hvor han skal være defensiv, som sidder. Vi kan se, nu rykker Per Sudegård ned igen. Se om AS Aarhus kan få lagt det tryk her lige op mod slutningen af anden halvleg. Og så se der. Ui, tæt på. Men nummer 13 kommer op der, Alexander Simonsen fra AS Aarhus. Det er bestemt ikke ufarligt, altså NFB bliver sgu nok nødt til at få den her scoring til 2-0, altså det... Så i går HB spille en kamp mod Fuglebakke, og HB jo også fortsat deres pres og fuldstændig domineret Fuglebakke, efter de så kom foran 1-0, så fortsatte de og fik så også scoret til 2-0, og det så man så i anden halvleg, at da Fuglebakken så kom med presset og fik scoret, så var det her 2-1-mål jo nok, og HB endte jo med at vinde den her kamp 2-1. Rigtig god kamp, vil jeg sige. De spillede rigtig godt. Så er det Simon Pedersen her. Der spillede Victor Rafael. Og hvad så der? Kommer han videre? Ej.
Fantastisk opspil her. Hej! Lad os se. Dommer. Der er dommer Mathias Levin Pedersen. Han afviser, at der skulle være straffe der, men altså, der er jo klar kontakt. Jeg vil sige, måske falder han lidt, men... Den var lige på grænsen, det må jeg bare sige. Men lad os se her, nu kommer AS Aarhus i et kontrastød. Deres nummer 7 derovre, han har været igennem et par gange og været deres klart. Nikolaj Lauritsen har været deres farligste mand. Lad os se, kommer. Lad os se her. Ja, en lidt for kølig afslutning af Bo Balder Berg. Lad os så se. Victor Rafael til Kasper Vingå. Lad os se, hvem der er på midten. Kan vi finde Rolf Toft derovre? Det løber ud i sandet. Godt et minut til halvleg her. Stadigvæk 1-0 og fuldt fortjent. Man må nok sige, at NFB nok skulle have været foran med mere. Og har haft chancer til mere. Og NFB er altså foran 1-0. Og nu vil der Rolf Toft. Det bliver spændende at se, om AS de kan komme med noget her i anden halvleg, fordi man må bestemt sige, at når Sundby var det bedste hold i første halvleg, der var ikke så meget tvivl om det, bare dominerende og havde chancer til 2-3 mål. Er så vigtige, de her sejre her. Det bliver en svær sæson, det vil jeg gerne forudsige for Nordsjælland. Ikke at de kan vinde over de andre hold, men der bliver bare hård modstand. Ellers er Aarhus har fået taget deres første udskiftning. Ud at gå spiller med nummer 9 på højden, Thomas Ravn Mikkelsen. En afsted spiller med nummer 11, Jakob Lindstrøm Pedersen. Så der. Så er der gul kort til Oliver Heldig. Det var også nærmest, man kan komme med en nødbremse der. Så er der gul kort der advarsel til NFB nummer 8, Oliver Heldig Isaksen. Se her med nummer 3, Lasse Duehold fra ASA Aarhus. Der er ikke så varmt derude. Der er nok noget varmt om dagen, og så 20 grader om aftenen. Det er et frisk spørgsmål her. Det kan jeg ikke holde til mere. Åh, ja. Godt, at Mikkel Møller er nede i målet. Han holder den. Det er jo sådan noget, en målmand står og træner igen og igen på træningsbanen. Det er det der med ikke at give en repost i sådan en situation der. Så rigtig flot, han får taget farten ud af bolden, så han kom ret hårdt.
har set det før, det her, for Oliver Heldig, han... han har et par uheldige forsvarsaktioner. Det er ikke altid, at de er sikre på bolden, men... han er til gengæld en rigtig, rigtig dygtig hitter, og rigtig god på den del. Se her. Her. Ej, kæmpe chance der. Lad os se anden omgang. Ej. Der var, ja. Små spil helt ind i det lille felt der. 2-3 gange frem og tilbage. Og så til sidst en afslutning. Ej, den skal de vel have lidt mere ud af. For at være ærlig. Men fint. Altså, der må vi jo bare sige, at der skulle der have stået 2-0. Altså, det er jo nok den tredje gang nu, vi siger det desværre. Jeg er helt sikkert, der er muligheder mod det her ASA-hold på Aarhus, når man kommer op og spiller lidt småspil op omkring feltet. Offside der. Man kan høre noget. Her. Hvad så har vi så? Så har vi en mulighed nu. Ja, og så kom målet. Så kom målet. Rigtig flot lagt ind over der af Rolf Toft, og jeg tror det er Kasper Vingå, der scorer målet. Tiden løber ind i anden halvleg. Altså i det 55. minut, målscorer til 2-0 for noget. Som VFB, det var spillet med nummer 7-trøjen, Kasper Vingå. Ja, og fuldt fortjent, må vi også sige, efter spillet chancer, altså. Der er ikke så meget at sætte på den, altså. Det er jo vel tredje gang nu, at NFB havde en stor chance for at score, så altså fuldt fortjent. Og hvis det holder hjem, så er det jo en fuldstændig perfekt sæsonstart for Sundby. Lige det, man trængte til, vil jeg også sige, efter en lidt hård sæson, forrige sæson i Danmarkserien, hvor man jo ikke var særlig langt fra at rykke ned i Jyllandsserien, må vi bare sige. Altså, de lå jo nedrykkende spillet, og indtil et par runder fra den sidste kamp, der var man jo ude og skulle kæmpe om overlevelse. Så ganske fornuftigt det her, og også en god måde at gøre det på. Jeg synes også, altså spillet er rigtig godt at se på. Lad os se her, Kasper Vingå igen. Ej, han får den ikke lige videre til Rafael der. Frustrationer nu ved ASA Aarhus, altså spillerne går og mundhugger lidt, og de ser lidt modløse ud, og det er jo godt for NFB, tænker jeg.
har set nogle sådan decideret gennemspillede angreb af AS Aarhus. Altså, de har ikke lagt tryk på nogen måde. På samme måde som NFB har. Lad os se her. Forsvarsspil her. En B for afvis. Fiks detalje der. Og hvad så er der? Så her. Oj, flot redning der. Ja, Mikkel Møller. Han var helt blank der nummer 8 fra AS Aarhus, Thijs Kalsbøl. Det synes som om han går efter at skyde mellem benene på målmanden, men godt målmandsspil, må jeg bare sige. Rigtig flot målmandsspil. Hvad AS Aarhus, de ligger et væsentligt større pres lige nu. Altså indtil videre, så har NFB ikke de store problemer med at afvise dem. De havde selvfølgelig lige en chance lige før. Og lad os så se, om der kommer en kontramulighed her. Ej! Tæt på der. Nummer 12, Mads Kålund, han lad os se her. NFB bygger op. Ja, John, lad os se her. Ej, så tæt på. Simon Pedersen. Ja,
Og hvad så der? Ej, det brænder på. Altså, NFB skaber jo den ene store chance efter den anden. Altså. Spørgsmålet er, om det skal blive til mere end 2-0. Jeg synes nummer 23, Simon Pedersen, har spillet en rigtig god kamp, altså sammen med Rolf Soft og også nummer 7. Kasper Vingo. Klart været det NFB's bedste i dag, indtil videre. Så er det så dejligt, at det regn. Det står sådan nogenlunde i tørvejr heroppe, men det regner sådan lidt ind på siden. Det er det bedst kan lide her, når man har det tv-kæmper. I starten af kampen fik vi ordentlig regnskyld. Så er der Sundby FB forslag. Deres første udskiftning ud af gået målscoren til 1-0 for Sundby. Så Aarhus, Kaj Kjeldsbøl derovre, han har været deres farligste mand. Og han kunne også godt have scoret, han havde på et tidspunkt en, nærmest en, en friløber med målmanden, som målmanden så redder Mikkel Møller dernede. Men jamen, han ser ud til at være en spiller med lidt fart og indbudstyrke. Lad os se her, kommer NFB i en kontra. Lidt ud der. Lad os se, om vi kan få den i anden omgang her. Ej. Ja, der er altså frispark her til Simon Pedersen. Det vi kan se, der er en del S. Aarhus spillere, der protesterer over det, mener han selv falder. Det er måske også korrekt, men frispark blev der dømt. Og ja, det var tæt på nummer 2 for S. Aarhus. Han var ved at få et gult kort igen, og der er ved en udvisning. Altså, de skal passe lidt på. Hvis de får en udvisning nu her med et kvarter tilbage, så er det i hvert fald ingen, kommer de i hvert fald ikke tilbage. Jeg kan heller ikke helt forestille mig, at de kommer tilbage. Altså det er
virker en smule tandløst, og jeg synes, at NFB står godt på banen. Altså, omvendt så ser NFB farlig ud hver eneste gang, de har en kontra. Så. Lad os se nu. Kasper Vingo. Lige til Rafael. Ej, han hamrer bold over mål. Det er en stor chance. Kæmpe stor chance der. Jamen altså igen, Kasper Vingo, han har simpelthen været rigtig, rigtig god i den her kamp. Altså han udfordrer, og han er på de rigtige steder. Så scorede han selvfølgelig også mål 2-0. Det er så ham, der går ud nu. Kan vi se derovre og blive skiftet ind. Se, hvem der kommer ind. Det er Emil Kjeldsen. Godt. 77 minutter spillet, stadigvæk 2-0 til Sund BFB, og de er altså stadionspeakeren her. Sund BFB foretager deres anden udskiftning, ud af både nummer 7, Kasper Vingård, i hans sted spiller ved nummer 15, Emil Kjeldsen. Ja, de er altså på vej til deres første hjem, sejr her i deres debut, og jeg tror ikke, det kommer til at gå galt. Altså, man har jo set. Ej. Jamen altså, som sagt, det ville være helt, helt fantastisk, hvis NFB de også kunne komme op og blande sig i den her topside. Altså, Vejgaard var jo rigtig gode sidste år i forrige sæson, men rykkede ikke op desværre i 3. division. Der var simpelthen to hold, som var for gode. Det var Silkeborg på KFM, som nu hedder Young Boys. Og så Lysing, som var helt suveræn. Men Vejgaard har forstærket sig, og derfor er de også oprykningskandidater, må vi bare sige. Altså også til 3. division. Det er et godt samspil her ved Vejgaard, med tilgang af et par profiler fra Thisted og Jammerbuk, så kan jeg ikke se, hvorfor de ikke skulle vinde den her Danmarksseriepulje. Om de så kan rykke op fra oprykningsspillet, det er jo spillet. Det er jo spørgsmålet. Det ved vi. Fordi der bliver man så parret med en anden pulje, Danmarksserie, fra Danmarksserien. Og hvad det er for en, det ved vi så ikke nu. Altså lige nu spiller det her, det er pulje 4. Er jo, altså, så bliver man parret med en af de andre jysk-fynske puljer. Vi så sidste forårssæson her, der mødte vi to-tre hold for Odense i det område dernede. Så. Og så se her, vi tager Rafael, han kan få noget ud af den her. Hvis det er, at man godt kan lide de her ting, altså Danmarks Serie Fodbold og støtte de lokale hold, så synes jeg, at I skal gå ind og klikke på vores hjemmeside eller vores Facebook og like den. Der er altid highlights for de kampe, vi er ude at dække, og ofte er der også livestream. Det kommer lidt an på, om vi kan få teknikken til at det er ikke altid sådan, at der er wifi og strøm. Det er lidt forskelligt. Lad os se her. Vi vil rigtig gerne have til fritid side livestream og lave noget kvalitetsindhold til nordjyderne omkring deres yndlingshold. Og vi synes jo helt bestemt, at det er vigtigt, at der kommer mere opmærksomhed på den
nordjyske fodbold og det nordjyske foreningsarbejde, det er jo meget mere end bare den her, de her spillere inde på banen, det handler om. Det, her. Det handler jo også om, at der er jo nogle mennesker omkring holdene, ikke, som er frivillige. Altså, der er jo f.eks. stadionspeaker i dag, og jamen, trænerne er frivillige, og der er bolddrenge, og det er der i hvert fald nogle gange. Og folk, der står og sælger pølser og øl og så videre og så videre. Alle de mennesker, de fortjener, at de går ud og støtter de lokale klubber. Så lad os undgå FB for at tage deres tredje udskiftning ud af gulvet nummer 20, Victor Rafael. Deres stedspiller ved nummer 2, Jens Lamian Jensen. Ja, som vi hørte her, så går Victor Rafael ud. Se her, Mads, at vi lige kan få noget spænding her til sidst. Godt sikkert arbejde igen af Mikkel Møller dernede. Han er Søndbys målmand. Han har gjort det fortrinligt i dag. Altså, han har simpelthen været så sikker i sin indgreb. Og ikke givet poster væk. Og spillet fornuftigt. Ja, jeg fik egentlig gjort færdigt før, at udgik vi til Rafael, og indkom nummer 2, Jens Langeland Jensen. Altså, det er jo egentlig ret lang tid siden, at vi har haft et divisionshold, altså sådan et stærkt divisionshold ud over AB i Aalborg, altså hvis man kigger på klubben. Altså, vi havde jo FC Nordjylland for nogle år siden, og for nylig så har det jo sådan set kun været altså Vejgaard, der lavede i anden division, og Lindholm, som sagt, som også har været oppe i anden division. Men det stedet første divisionshold, det er været et stykke tid siden, vi har haft det. Og igen står Mikkel Møller der med ganske sikkert i sin indgreb, altså fantastisk. Men altså, det synes jeg bestemt godt Aalborg kunne bære, at man havde mere end bare superlige hold, og så nogle Danmarks hold. Men til gengæld så kan man så sige, at det er jo flot, at man har tre første divisionshold i Nordjylland, altså Jammerbund, Midtjylland og Bro. Som jo en gang imellem kommer op i Superligaen. Det er jo ikke så lang tid siden, at Hobro har været der i nogle år og gjort det rigtig godt. Og Vendsyssel har også prøvet det. Flot forsvarsarbejde derovre. Og nummer 17, Per Sudegaard. Det er altså et hold, der takler igennem. Og Sundby. Fysisk stærkt spillende hold, altså. Flot spil derovre. Lad os se. Jeg kan ikke komme igennem. Nu er det godt afvist, den nummer 14 fra AS Aarhus, Kasper Bang. Stær Larsen har lige prøvet at få lagt den ind der.
ud af det til sidst her. Skal vi have en scoring? Vi er i de aller sidste døende minutter nu. Skal vi lige have et mål til 3-0? Det kan jo være afgørende, de her mål her. Altså når vi, hvis man kommer i en situation med oprykning og nedrykning, altså, så man skal gå efter alle de mål, der kommer til. Altså hvis de vinder den her 2-0, så har de indtil videre en målscore på 5-1 efter to første kamp. Det er jo absolut godkendt. Og to sejre, det er virkelig en god sæsonstart for NFB. Absolut godkendt. Det er spændende at se, om de kan fortsætte det her, når de kommer op mod nogle af de, hvad kan man sige, de stærke hold i den her liga. Vejgaard, Ringkøbing og Odder er også rigtig stærk. Og startet ud med to sejre. Se, hvordan de bliver matchet. Altså, jeg synes helt bestemt, at indtil videre, så ser det godt for dem selv. Altså, håber det fortsætter. Det vil være helt fantastisk med flere nordjyske hold i toppen. Altså, Vejgaard er jeg ikke så meget i tvivl om. Modstander, Vejgaard, kampstart 13:30.